Ja, det er Michael. Prøv lige at se den her. Prøv lige at se den her, jeg har fået. Eller købt, som så er kommet hjem nu. Det er jo et manometerrør i stål. Se, det var faktisk svært at få fat i et manometerrør. Eller det tog lang tid. Det tog 8 dage. Rent faktisk. Otte dage tog det at få fat i et manometerrør. Det er faktisk længe. Når man lige tænker efter. Men selvfølgelig, det var også det, der stod inde på brokursist, at det ville tage 8 hverdage at få den hjem. Men den kom, og det var godt. Nå. Så lad os kigge på noget af det her igen. Lad os lige prøve at se, hvad jeg rent faktisk har skrevet om det manometerrør. Der var noget, I ikke skulle se der. Det håber jeg ikke, I så. En anden manifestation, og det er en lidt mere hemmelig en. Ja, der er den. Jeg har faktisk manifesteret 2 manometerrør. Men i det, at kun den ene er dukket op, så tænker jeg egentlig, at det er sådan halvvejs lykkedes at manifestere den. Ja, det er altså halvvejs. Så det viser jo bare, at... Vel, det viser jo ingenting. Også fordi den der dampkedel, der var nede i Rudkøbing, den rent faktisk er et tegn på drømmejobbet. Og når den her så dukker op, så er det endnu mere et tegn på drømmejobbet. Ja, det er så. Men hvornår dukker drømmejobbet op? Det er jo et godt spørgsmål, og det finder jeg nok aldrig ud af, hvornår det dukker op, før det er der. Så det er et manometerrør, der er dukket op. Så er der selvfølgelig min hornindføring her, jeg har bygget på igen og lukket det hul, jeg egentlig havde boret. Der skal ikke en rørstus på det, og den sidder forkert. Så jeg har monteret herop, og her, og her. Yes. Så nu regner jeg med, at det virker. Min plan er egentlig at montere det her horn af igen. Og så skal der så lige, så er der 2 huller. Så skal der lige sådan nogle her på. Ja, der skal så. Og når jeg har gjort det, så skal manometerrøret på. Det var jo aftalen. Ja, den skulle på der. Så det vil jeg jo selvfølgelig gøre. Og jeg tænker faktisk også, at I kan få lov at se, at jeg gør det. Fordi...
Nu skal vi lige se, nu skal vi lige se. Jeg kan få sat stativet her. Kamera stativet. Yes. Jeg håber, I kan se med her. Ja, godt. Se, man starter med at vride kabelplukken ud. Sådan her. Og så starter man med at vride den her af. Så skal vi have den her af. Yes. Så skal vi selvfølgelig have det med på. Det er også en fantastisk mulighed til at vise, hvordan sådan en horn ser ud. Ikke? Det ser sådan her ud. Nå, lad os så få monteret dem her. Og jeg håber stadigvæk, I kan se med. Yes. Nu sætter man sig alle til oven på den. Fordi nu skal du se her. Altid sæt loven på den. Så sidder den her, så skriver den her på. Nøjagtig samme fremgangsmåde. Yes. Så starter vi med at sætte loddet på. Jeg vil gøre så.
Ja, yes. Så tager vi den her. Monterer her. Og så kommer det sjove. Sådan her. Så vil vi selvfølgelig gerne lige have plastik rørt tilbage. Så. Og der tager vi den her. Sådan der. Yes. Yes, så er der manometerrør på hornindføringen. Den her, den gemmer vi selvfølgelig lige. Fordi at, skulle vi nu demontere manometerrør, så kan vi altid sætte den på. Yes, sådan der. Nu kan I se. Denne hornindføring med manometerrør det hele på. Nå, lad os så se om det stemmer overens med vores tegning, som vi har manifesteret. Ja, altså, tegningen siger selvfølgelig, at røret skal på her, men det er praktisk umuligt, så derfor har jeg monteret det her op i stedet for. Det skal vi selvfølgelig lige have rettet på et eller andet tidspunkt. Det er selvfølgelig ikke rigtigt, det der. Men ideen er jo opfyldt. Så. Åh, se lige, der ligger en lille hund der. En lille pekingeser. En lille Pepsi. Nå. Så. Den er altså opfyldt igen. Så er de her to opfyldt. Ding, ding, det lod skal lige males. Så mangler vi bare den der. Og den der, den skal jeg nok lige finde ud af, hvordan vi laver. Jeg har en svømmer, så derfor tænker jeg egentlig, at vi laver den direkte med, at jeg laver den med et stykke, med en træhammer. Jeg lige skærer sådan en ud et stykke træ. Med et stemmejern. Men det skal nok blive sjovt. Så tænker jeg egentlig, at det hele er manifesteret sig. Så nu kan jeg sætte flueben ved det her kapitel, der hedder en grisehæl. Det kan jeg sætte, eller damprør, det kan jeg sætte et flueben ved. Nå. Drømmejobbet, selvfølgelig.
Selvfølgelig ved jeg, at drømmejobbet det kommer. Drømmejobbet det vil selvfølgelig komme. Men jeg ved ikke, hvornår det kommer. Derfor afventer jeg spændt, om drømmejobbet kommer, og hvordan det kommer. Se, energiselskabet ved jeg jo selvfølgelig ikke noget om, og det er jo fordi, jeg har manifesteret det i går aftes igen. Fordi jeg mener, at manifestationen den var forsvundet, så derfor manifesterede jeg det igen. Og så dukkede det her damp, eller den her grisehale jo selvfølgelig op. Det vidste jeg egentlig godt, den ville gøre, men... Alligevel manifesterede jeg drømmejobbet en ekstra gang, eller jeg boostede det lige. Fordi for nu hvis det drømmejob, det ikke er manifesteret, så tænkte jeg lige, at vi booste det lidt. Og det gav pote, tror jeg faktisk, den første nat, jeg manifesterede det. Der gav det nemlig pote med sådan en speciel drømme om en transformerstation. Og derfor gav det pote. Men jeg ved ikke, om det var nødvendigt at booste det, den her manifestation og drømmejobbet. Men nu har jeg gjort det sådan, at det kan komme lynhurtigt. Det er selvfølgelig drømmejobbet ude ved energiselskabet, jeg har manifesteret og boostet for at få det til at komme først. Fordi ellers så tænker jeg egentlig, at de andre drømmejob, de har lidt nemmere ved at komme. Drømmejobbet i de andre to udgaver. Altså den ene udgave, det er selvfølgelig kølekompressoren alene, og den anden udgave, det er selvfølgelig bryggeriet, eller kraftvarmeværket, eller hvad det nu er. Og de har nemmere ved at komme de manifestationer, fordi det er så tæt på hernede. Den med energiselskabet, den er lidt svær, så den skal lige manifesteres. Nå, jamen, det her det er damprør. Se, min dampkedel her, den ligner også noget, jeg har tegnet i den der bog der om manifestationer. Så det ligner selvfølgelig også den dampkedel her. Nu kan jeg slå en streg over det, og det har jeg også gjort. Så nu rydder jeg. Nu kan jeg nyde synet af de her damprør og alt det. Jeg har selvfølgelig manifesteret noget andet nu i går også. En højtryksrenser. Men den ved jeg ikke, om jeg er dukket op endnu. Det finder jeg ud af. Der venter jeg. Så jeg synes egentlig, det er en okay lang video, jeg har nu. Og jeg synes egentlig, jeg har lavet lidt på den også, så I kan se, hvordan man gør. Så nu vil jeg løbe, du. Jeg håber, jeg kan få filmet igen lørdag og søndag. Eller det kan jeg nok, lørdag og søndag, få filmet igen, så I kan få noget at se. Så hej hej.